Hej alle sammen, og velkommen til en ny episode af Cashpire SMP. Det er episode 2, og i sidste episode fik vi lavet... Nu skal jeg lige se, om jeg kan sidde der. Fik vi lavet det her hus. Og siden sidst, så har jeg snakket lidt med de andre herindefra. Så har jeg fået bygget den her trappe. Så har jeg fået lavet gulvet heroppe. Den er smukke og grønne farve. Så er det en enkelt kiste, fordi vi skal også have lavet kisterum, og det skal blive det her oppe. Og så skal vi tjekke spawn ud. Alle de bygninger, der er set. Og så ellers bare se, om vi ikke kan lave en lille tour af alles baser og sådan noget. Jeg havde set Sepp, gamer aka Sepp. Han havde gjort det i sin første episode. Tjekket sådan vores hus ud, vores ting. Men jeg tænkte... Jeg kunne lige så godt også gøre det. Og der joiner han. Hey Sepp. Skriver lige til. Jeg har også lige været nede af mine. Det var bare sådan lige hurtigt. Fordi så tænker jeg, jeg vil jo lige record lidt. Og det gider jeg ikke samtidig med, at jeg... Samtidig med, at jeg miner. Det er ikke vildt sjovt. Skal lige bare recorder. Men ja. Jeg har også fået lavet lille høfarm herovre. Det er bare sådan en tæt på kanten. Her har jeg en lille kartoffelvarm. Den er bare lidt. Hej YouTube. Smid et link til selv i beskrivelsen. Bare fordi jeg skriver hej. Det er flink, det er ham. Og så har jeg en mini forfar. Jeg ved ikke om I svarer hej tilbage. Men altså vil jeg skrive. De siger også hej. Men who knows. Sådan der. Nå. Lad os tjekke spawnet. Så jeg vil ses med jer lige når at så vi er ankommet til spawnet, og vi skal lige væk fra den portal, den laver høje lyde. Nu faldt jeg ned på 30 fps. Nå. Men så i hvert fald, så tag gerne en bue brev. Smid også gerne en donation, hvis du lyster. Du kan få en død blok. Ja. Men jeg skal bare lige hurtigt sætte på pause. Nå. Nu faldt de ned på 30 igen, men det går nok. Her har vi Bram Spot. Det opdagede jeg lidt tidligere. Altså, jeg ved ikke, om man bygger sit husagtige ting eller en shop. Men her har vi... Når alarmen lyser, betyder det, at shoppen er åben. Den er ikke åben. Den kan vi ikke gå ind og tjekke nu. Men det er Django Brusen. Og så skal vi... Jeg har handlet det derinde, og det der bog. Den skal man læse, før man begynder. Før, så var Jake's Iron Show, Iron Farm hedder det, her, og så har han lavet sådan en Iron Farm, og jeg håber, han har restocked den. Der er en creep her! Der skete ikke noget der. Shit. Jeg har ingen idé om, hvordan det skal bygges op. God freaking dang it. Hvad gør jeg? Jeg lægger altså alt i en kiste, som... Det var ikke mit fejl. Han havde ikke lyst det godt nok op. Men undskyld, Jinx. Jeg har ingen idé om, hvordan man bygger det op. Nej. Og jeg har ikke noget quartz til det. Nej, det er forfærdeligt. Jeg har noget sort uld, men jeg har ingen idé om, hvordan det skal være, så jeg prøver altså bare lige at sætte det på en eller anden måde. Jeg har ingen, virkelig ingen idé. Måske sådan der, og så noget gråt uld her. Og så... Noget her måske. Og så noget af det her. Her. Jeg har ingen idé. God. Dang it, man. Nå. Jeg vil lige skrive til Jinx hurtigt, og jeg er meget undskyldt over det. Så vil jeg lige komme tilbage. Så er vi tilbage. God dang it. Det der. Nej. Det er bare ikke godt. Nå. Jeg har fået skrevet nogle skilte, fordi jeg kunne ikke rigtig få fat på dem. Så jeg har bare skrevet, mange gange undskyld, baron. Du skal ikke også komme og lægge det. Nej, det skal du ikke. Fordi det hedder også Jinx Baron. Gå med dig. Mange gange undskyld Baron.
Jeg var inde i shoppen for at se, om du havde fyldt den, og da jeg... For at se, om du havde fyldt den, og da jeg går ind, er der selvfølgelig en køber, der springer. Ja, det der det er måske lidt overskrevet, men YOLO. Jeg ved ikke, hvordan den skal bygges, men jeg har prøvet lidt i første omgang. Undskyld, Kasper. Og nu er der nogen, der skriver, og det er sikkert Jinx, så jeg vil lige ses med jer lige om lidt. Vi er tilbage. Og jeg fik kontakt med Jinx, og han er ved at reparere det nu. Og han har skrevet Dave Young, og jeg filmede det også, og det er bare godt. Så lad os komme lidt videre. Vi fik ikke set hans shop, på grund af, at den var ikke åben, men det er den nu. Vi skal huske at læse bogen, før det handler. Det har jeg gjort. Der står bare noget med, hvordan det er, man gør, og betal her, og... Vi behøver ikke at læse den. Det er der også andre, der har vist, og sådan noget, så det kan I bare gå ind og tjekke. Men det er vel meget flot. Der havde vi set Bram Spot. Herover. Det der ved jeg stadigvæk ikke helt. Og man bare må tage en. Det er en fejl, nå. Her. Det er... Bære DJ Shop, bygge man Bæres byggeservice. Det er sådan noget med, jeg læste lige før, hvor man, for eksempel her, hvor han bygger ting for andre folk. Hvordan man for eksempel skal gøre. Jeg ved, Nerf, han har fået bygget noget, altså Ockel. Jinx, han har vist her bestilt noget. Hvor han, hvis det, og det er noget med, hvis det er store ting, så skal man selv skaffe tingene. Ja. Og hvis det er små ting, så behøver man ikke selv at gøre det. Men det er vel egentlig meget smart, men der er jo ingenting, der kan måle sig med mit hus, vel? Men det her, det har han bygget for Ockel. Det her bær bygget for Ockel. Og jeg synes faktisk, det er pænt nice. Havde den stadig... Ja, det havde stadig bær. Nå. Jeg tror, det var cirka det eneste, jeg viser her ved spawn. Nej, det er det ikke. Der er stadigvæk to shops-agtige noget. Nu er Johnny Kongsi. Hey, Kongsi. Og her har vi Ockels Vine Shop. Som I kan se her. Så hugger man nogen, og så 12 vines for en af de her ting. Og kun en godt, så det skal ikke være awesome, man er så hugget med Silk Touch. Og herover. Det er Kongsis shop ting. Det er Connys Kold. Hej og velkommen til Connys Kold Lejenovn. Her kan man leje en ovn og sådan noget, og så her så sætter man et skilt på den ovn, man vil have. Her kan vi se, Doc har, Bise har, Breum, Baron, Conny har selv en, og Ockel har en. Næsten alle har en, jeg tror bare, jeg er den eneste, der ikke har, eller sådan noget. Og her er der priser og sådan noget, så det er vel meget godt. Så er der ikke mere at vise her, tror jeg. Jeg håber, det er meningen. Nå. Men så er der ikke mere at vise der, tror jeg. Så lad os gå lidt videre til det næste. Så er vi på vej ind til en ny. Og det er Kongsi, der lige er joinet. Jeg spørger lige hurtigt. Må jeg gerne vise jeres base? Jeg spoiler vel ikke noget. Og Jinx, han har lige fikset shoppen. Det var godt. Det var da også uheldigt, lige når jeg skulle være derinde, så spawner der bare lige sådan en creeper. Det er jo ikke så rart. Her har vi Kongsis. Og de her gris, de larmer pænt meget. Han har vel de basale ting, hans kister og en lille farm. Sådan noget med, at han har et eller andet deroppe. Det gider jeg ikke lige tage nærmere og kigge. Ikke for noget med Kongsi, men det har jeg bare ikke lyst til lige nu. Her har vi masse netherwart. Farm. Jeg ved ikke, om det her det er Kongsis eller Jinx. Men nu hvor vi er, så tager vi også bare over til Jinx. Fordi de bor sådan rigtig tæt på hinanden, og jeg bor lige herover, så ja. Det er meget lækkert. Så ser vi der. Det så jeg også i min sidste episode. Hvor jeg, du viser bare fed. Ja. Det var her, hvor jeg lød som om, at det var mit hus, fordi det er altså også bare awesome bygget. Han kunne bare godt bruge nogle flere møbler-agtige, og så ville det blive fedt. Så går vi videre til det næste. Jeg tror, det næste, det er Sepp. Det er det i hvert fald. Så vi ses. Nå,
Og vi er oppe ved ham. Så er vi nået til Sepps base. Og her er hans guldfarm. Og han sagde også, da han var på tidligere, og det er han stadig. Jeg tror, han står sikkert FK. Ja, han står dernede. Skal vi lige gå ned og sige til ham. Han har lavet den her store guldfarm, som mig. Jeg var med til at lave den. Og wow, man får virkelig ikke særlig gode frames her, men jeg var med til at lave den, og det var de fleste andre også. Vi snakkede i en Skype-samtale, og så huggede vi en masse obsidian. Så det er hans guldfarm. Han har en lille kyllingfarm, chicken cooker-agtig, normal farm, kister. Så lad os lige gå ned til ham, og så kaster vi lige dem her ind til ham. Det var godt, der var en kylling, vi fik der. Nå, hvad laver du nu? Nå. Han har bare kyllinger over alt, altså. Her har vi Sepp. Den her rigtige Sepp. Står helt stille i sit diamond gear, og der er bare guld for days. Der kommer Pigman og vil sige hej. Op der er han det. Han er udført. Han står FK, gør han ikke? Det her, det er slet ikke mig, der gør det her. Det er ikke mig. Jeg er her ikke. Du skal bare lade som om, jeg ikke er her. Okay, godt. Fordi så... Han har et eller andet her. Nå. Så kan vi lige dække ham lidt til her. Bum. Så er han i hvert fald i sikkerhed. Nå, vi ses, Sepp. Så joinede Baron igen. Og jeg vil ses, når vi er henne ved så den er vi over ved Bear the DJ. Bjørnen. Yes. Jeg var inde her tidligere. Det var han også. Og så sagde han, at jeg skulle også i hans hus. Han er så... før havde han et andet slags hus. Jeg kan ikke engang huske, hvordan det så ud, men... Det ser da i hvert fald meget pænt ud, men... det kan heller ikke måle sig med mit hus, fordi mit hus, det... Puha. Det er bare hårdt. Herover basale farm. Han har reeds, sugarcane. Så har han et sted der. Hej nabo, du skylder mig en økse for vores sidste nabokrig. DAX, FC3, what? Nå okay, det ved jeg ikke noget om. Han har en lille, det hedder carafarm, ja, gulvsfarm. Så har han nogle furnaces her. Men jeg ved ikke engang om det her, det er bier på, eller bærer på grund af, han har de her ting, men det er sikkert. Den næste, hvem er det? Det er nok Kalle og Ant, tror jeg. Fordi jeg ved ikke helt, hvor Ost han bor, eller hvor Bisse bor. Ellers så vil jeg i hvert fald lige lede den og komme derhen. Men vi ses. Der er lige sket noget vildt. Jeg kom tilbage til der, hvor netherhoppen var-agtig. Men så ser jeg så Doc og Bise. De har lavet en vej. Og jeg vidste ikke, de boede sammen før nu. Og så kommer han og... hvor er der godt lavet. Bare en stor mur, så der ikke kan komme monster. Seriøst, det er lækkert lavet. Og så er der bare enchantment og det hele brewing kister. Er det alt deres brew? Oh my god. Hvad er det, der rammer sådan? Nå. Chicken cooker. Rest in peace, really. Det er det seriøst bare... ej. Det, må jeg sige, det er bare en tand bedre end mit jordhus. Men der er altså alt. Er der noget hernede? Nej, okay. Så... vent, hvad var det herovre? Jeg ved ikke, har de noget ude over? Jeg har kun en enderpøl. Jeg tror, at jeg kan låne en. Ellers så... er jeg bare under stjæleren. Fordi jeg kan. Hahaha. Jeg låner de... tjekker lige hurtigt, om der er noget, om de har lavet noget andet. Ellers er det nok bare en mine eller... når man så kommer her til, så kan man se deres netportal. Lad os lige se, om vi ikke kan få en udsigt heropfra. Det... wow. Det ser godt nok vildt ud. Det må jeg give dem. Der er ingen af dem, der er på.
Nå. Men nu... Og der er faktisk også ret langt herhen. 3.000, 2.000. Og det... Så jeg skal hele vejen tilbage. Skal over til Kalle og Endermanfarmen. Fordi Kalle han bor ved Endermanfarmen. Og jeg håber det. Okay, de har raided det. Men ja. Så vil jeg ses der. Så... Au. Så ses. Er vi nået til... Kalle. Det er Kalle Mouse. Jeg regner i hvert fald med, at han bor her. Der var så en gang længere nede, men jeg tror også, det var Sepp, som der aldrig var, eller ikke havde gået der, på grund af, at den var så lang. Men hvis det ikke er Kalles sted, så er det i hvert fald et sted. Nu regner vi bare med, at det er Kalles sted, og hvis ikke, så må han sige det til mig. Det er alt de ting, jeg har min energies. Jeg opgraderer nogle boots, ikke sko. Men, nå jo, heroppe. Jeg tror da i hvert fald også, det er det, Kalle. Fordi der er sådan en lille hytte her. Det må den næsten. Men, det er jo lige meget. Lad os gå ned og tjekke Enderman Farm ned. Det er jo ikke det vildeste. Det er det, som næsten alle har set. Det gik da meget godt. Og nu skal vi lige passe på, at vi ikke kommer til at dø. Godt. Og så tager vi selv med det. Og Kongsi, han er her vist også sådan vildt. Det er nok ikke alligevel. Men han fulgte mig i hvert fald herhen noget af vejen, tror jeg. Men ja, det er egentlig bare en dem. Jeg har været her lidt, og nu har jeg så ikke særlig mange diamonds. Så yeah. Det virker jo så ikke helt så godt. Men den er meget effektiv, synes jeg. Men der var helt vildt mange enderpøls. Det er helt vildt. Men så fik jeg også set det. Jeg tror, det var cirka alt det, som der var omkring spawn og omkring alle huse baser. Så jeg vil lige gå tilbage, og så vil jeg lige se, om vi har tid nok til også at lave kisterummet. Ellers så... Hvad? Der er bunden, som begge spiller. Ingenting. Jo. Et dirt. Nej. Men... Jeg vil lige se, hvor lang tid vi har tilbage, og hvis ikke, så vil jeg i hvert fald have lavet et kisterum til næste episode. Så vi ses. Jeg har lige tjekket det hele igennem. Og der er gået omkring 18 minutter, kan jeg se, af selve denne video. Så jeg tror ikke, vi når at lave et kisterum i denne episode. Men til næste episode har jeg lavet et kisterum, og så skal vi lave noget andet der. Det ved jeg ikke helt lige nu. Men i hvert fald... Så mange tak, fordi du så med. Giv et like eller subscribe, eller skriv en kommentar. Du må også godt give en et dislike, men du skal bare være sød og skrive, hvorfor du ikke kan lide videoen, hvad der gør den dårlig, eller hvad du bare ikke kunne lide ved den. Og ellers, så er der vist ikke meget mere andet at sige end adios.